Skal vi ikke gå hjem nu? Jo. Hvor bor der en? Langt dernede af? Det er bare... Hvad? Hvor er fans? I Fællesmark? Nej, bare der er sted. Et eller andet sted. Jamen, det er hurtigt. Det er hurtigt. Ja, så går vi sgu bare hjem. Skal du også? Skal du op? Penge? Godt drukket lidt for meget i dag, hva'? Er det? Ah, Skal vi lige tage en hurtig? ved du? Ja, Det er fint nok. det er fint nok. Skal du have penge? Ej, det er fint nok. Jeg skal gå en tur. Ej, jeg skal den anden vej. Hvad skal du? Men jeg skal sgu hjem. Ja. Helt lortet har lukket. Ikke nu. Jo, det er fordi, derfor jeg er gået. Vil du, så får du sgu den anden. Hvor skal du ikke hjem med det? Jeg skal bare hjem og sove. Altså, tak for i dag, mand. Hvor er de andre henne? Ja, de dernede. Okay. Det er dernede, diskotekerne. Det er Der. Jeg venter bare på at blive hernede. Det er godt. Det er mig ikke. Det er passe på dig. Skal du Skal ned af skud. Ikke ned et skud? Ja. Jeg har et skud. Jeg passer på dig. Du passer på mig? Mm. Ja, tak. Jeg passer på dig. Tak for det. Vi ses. Husk at sige, at Anders passer på dig. Jeg husker at sige, at Anders passer på os. Mm. Vi ses, Anders. Ja, så der. Hvor skal du hen, Anders? Skal ned af skud. Et skud? Ja. Hvad for et skud? Jamen, prøv lige hurtigt. Hvad for et skud? Så er jeg klar. Hvad for et skud? Nej, det er lige meget. Det er jo. Du Ja. tager et skud. Vi ses. Jeg skal bare på jer alle sammen. Du passer på os. Er du her for næsten? Mm. Jeg var i Borse. I Borse? Det er sgu da langt, ikke? Jeg skal bare på jer alle sammen. Det er jo. Hvis Ja. du spørger din bror, eller noget som helst, spørg din bror. Efter Anders? Jeg spørger efter Anders. Vi ses. Oh my god. Ej, du tabte en smøg. Prøv at spørge om din bror passer på dig. Det gør jeg. Vi ses. Ja, vi skal. Nej, Pas på mig. det gør jeg. Jeg passer også på dig. Nej, prøv at høre, hvad jeg siger. Det hører på. Gør de? Ja, jeg passer på jer altså. Vi passer på hinanden. Ja, men der er ikke så meget af det. Nej. Jeg passer rigtig meget på jer. Vi passer på hinanden, Anders. Nej, pas nu på jer selv. Ja. Og jeg gider ikke høre noget som helst Nej. om, at mig der passer på jer. Nej. Jeg passer på jer. Det er jo. Ses. Vi ses. Pas nu på jer selv, ikke? Ja. Ses. Ses. Yes.